Hvad siger du, Sasha? Hvad siger du med hævelsen? Altså hævelsen er, den er faldet. Den er faldet, ja. Jeg har haft problemer siden jeg var cirka 14 år. Ja. Men de sidste, jeg vil sige 10 år, der har det har været der, hvor jeg har haft allermest ondt. Jeg har haft ondt i ryggen i en hel del år. Det jeg kan konstatere, når jeg ser din ryg, det er, at du har en meget flad lænderyg. Det vil sige, at du har stor belastning på den her del af ryggen her. Ja. De patienter, jeg møder i klinikken, det er patienter, som har en begrænset bevægelighed i deres led. Ofte har udslaget været, at den begrænsede bevægelighed har givet dem smerter. Det sidste 1,5 år har jeg taget smertestillende medicin hver dag. Ja. Både Voltaren eller Ipren. Så kan jeg se, at dit venstre ben er lidt smule kortere end det højre. Hvis man gik ind og mærkede på din muskulatur, kan jeg også mærke, at du er stram i muskulaturen. De her smerter, de kommer så til udtryk i lændeområdet, hvor jeg har infiltrationer, og jeg har en stivhed, der gør, at det er en gang imellem lidt svært om morgenen at komme i gang. Vi som fysioterapeut har rigtig mange muligheder. Vi har mange forskellige skuffer, vi kan tage ud og bruge som en behandling. Vi har fået en ny skuffe, vi kan hive nu som fysioterapeuter, og det er Revive. Okay, Sasha. Lad os lige få sat spolerne på først. Ja. Det, der sker ved slidgigtspatienter, det er, at deres brusk bliver reduceret. Vi kan så gå ind og stimulere muskelceller, bruskceller, og det vil sige, at vi kan gå ind og skabe en stimulering inde på celleplan, som aktiverer og accelererer de processer, som der sker inde i cellen. Så derfor så kan vi sige, at ved Revive kan vi simpelthen sætte nogle ting i gang, som kroppen har naturligt i sig, men af en eller anden grund er de stoppet. Vi startede med smerte 9 med medicin. Ja. Hvad skal vi monitorere den på i dag, synes du? 6, men at jeg slet ikke har taget noget smertestillende. 6 og uden smertestillende, ja. Jeg oplever, når det er, at jeg får behandlingen, at det værker ligesom inde i knæet. Jeg kan mærke, at det niver lidt, eller man kan mærke, at der er bevægelse inde i knæet, som jeg ikke tidligere har haft en fornemmelse for, at der rent faktisk skete noget inde i knæet. Der er 2 ting, som jeg godt kan lide at høre. Det er, at enten er det blevet bedre, eller også er det blevet værre. Fordi hvis det er blevet værre, så er det faktisk et tegn på, jamen så er vi i gang med nogle processer, som er korrekte som fysioterapeut. Det værste, jeg kan høre som fysioterapeut, det er, at det er det samme som sidst. Og skeptisk som man nu er, så tænker jeg, det skal sgu nok hjælpe, eller så gør det ikke. Så jeg var ind og fik den første behandling. Allerede efter den første behandling, så kunne jeg mærke, at de smerter, jeg havde, de var betydeligt formindsket i lændeområdet. Jeg har oplevet, at efter jeg har fået mine Revive-behandlinger, så er min smerte ikke forsvundet, men den er blevet væsentligt mindre. De første mange dage efter Revive-behandling har jeg så at sige ingen smerter, hvilket jo også betyder, at jeg ikke har taget noget medicin. Nu har jeg så prøvet 3 behandlinger, og er nu i gang med min 4. behandling. Og mine smerter, der blev vurderet fra 1 til 10, er nu blevet reduceret fra 8 til 5, og jeg har ingen problemer med at komme op om morgenen.